Velkommen til denne forelæsning i diskret matematik, hvor jeg vil tale om kombinatorik. Kombinatorik går ud på at finde et antal. Lad os for eksempel sige, at vi forestiller os situationer, hvor at der er en epidemi under opsejling, en farlig sygdom breder sig blandt befolkningen. Det første, man gerne vil vide, er, hvor mange smittede er der. Det her spørgsmål er så at vide, hvor mange der er noget, det er det, man beskæftiger sig med inden for kombinatorikken. Før vi kan gå rigtig i gang, så har vi brug for at slå noget notation fast. Når man tæller noget, når man finder et antal, så finder man et tal. Man finder ikke et hvilket som helst tal, man finder et heltal, et ikke-negativt heltal. De ikke-negative heltal, dem kalder vi naturlige tal og betegner med bogstavet store n. Så de naturlige tal er 0, 1, 2 og så videre. Alle de naturlige tal. Læg mærke til, vi tager 0 med blandt et naturligt tal. Det er det ikke alle, der gør, men for os er det praktisk. Når alt kommer til alt, så er det jo vigtigt at kunne vide, at der for eksempel er 0 af en bestemt mængde, 0 elementer i en bestemt mængde. Så vi tager 0 med. Det vi ikke tager med blandt hele tallene, det er de negative tal. Det har vi et andet symbol for de hele tal. Det er altså tallene som de naturlige tal, men også med de negative tal. Det kalder vi det kalder vi hele tallene. Så nu har vi kridtet banen lidt op. Vi har det naturlige tal, og at finde et antal betyder at bestemme det rigtige naturlige tal. En god måde at skrive summer op, det er ved hjælp af sumtegnet. Det er tredje symbol, vi får brug for. Sumtegnet, det skrives med det græske bogstav store sigma. Summen fra k lige med et eller andet nedergrænse til et eller andet øvergrænse og et eller andet udtryk i k. Det vil jeg gerne forklare. Hvad går det ud på? Så hvis man kigger lidt på det, så ligner det en lille smule, hvad der sker, når vi taler om sumtegnet. Man kan jo godt integrere, altså sumtegnet ligner integraltegnet. Man kan godt integrere fra a til b af en eller anden funktion. Og hvad går det ud på? Jamen, det kan fx være, at man kigger på grafen af vores funktion. Og så finder man arealet under grafen mellem a og b. Det er integralet. Men nu vil vi ikke kigge på integralet. Nu vil vi kigge på summen fra a til b, eller måske fra m til m. Så lad os nu sige, at det er fra m til m. Og hvad gør vi? I stedet for at finde arealet, så tager vi summen af alle de heltallige værdier mellem m og m. Så lad os nu sige, at der fx er fire værdier i alt mellem heltallige værdier mellem m og n inkluderet, så skal vi tage summen af de tal, der står her, plus de tal, der står her, plus det tal, der står her, plus det tal, der står her. Altså i det her tilfælde bliver det en sum af fire led. Lad os prøve at kigge på et eksempel. Lad os prøve at tage summen fra k lige med 1 til 3 af k i anden. Jamen, mellem 1 og 3, der er tre heltallige værdier, nemlig k lige med 1, k lige med 2 og k lige med 3. Og her skal vi altså lægge k i anden sammen for k lige med 1, 2 og 3. Så det bliver 1 i anden plus 2 i anden plus 3 i anden, altså 1 plus 4 plus 9, 1 plus 9 er 10, så det giver 14. Tada! Hermed har vi regnet vores første sum ud ved hjælp af sumtegnet. Vi har set et eksempel på, hvordan man kan regne summer ud ved hjælp af sumtegnet. Og nu kommer vi så med den generelle definition. Hvad vil vi matematisk forstå ved sumtegnet? Og det er meget simpelt. Så her er definitionen af summen. Summen fra k lige med m op til n af et eller andet udtryk af k, det er 0. Hvis m er større end n, altså hvis den
nedre grænse er større end den øvre grænse, så sætter man summen til 0. Ellers så sætter man summen til at være udtrykket, hvor vi sætter k til at være fra m op til m og lægger sammen. Så det her, det er det generelle tilfælde. Summen af det her udtryk fra m til m, jamen vi tager bare hele tallene fra m, m plus 1 op til fn, påtrykker f og lægger tallene sammen. Det var det, vi så i eksemplet. Så her, det nye er, at hvis vi tager summen fra et højere tal til et lavere tal, jamen så sætter vi summen til at være 0. Den tomme sum er 0. Så lad os lige tage et hurtigt eksempel. For eksempel, summen af k i anden fra k lige med 3 til 2. Men der er ikke nogen tal, der er imellem, altså større end lige med 3 og mindre end lige med 2. Så det her, det er den tomme sum. Så derfor så sætter vi den, ifølge definitionen, til at være 0. Så hvorfor har man den her krølle på halen? Hvorfor vil man definere en sum over ingenting? Det gør man, fordi det er praktisk. I matematik kan man lave definitionerne, som man har lyst til, men der er nogle måder, der er bedre end andre, og det viser sig at være praktisk at sætte den tomme sum til 0. Normalt, når vi udregner summer, jamen, så er det hernede, ja, vi summer over et eller andet, og det gør vi bare ved at lægge leden sammen fra m op til n. Så det var nok om sumtegnet. Nu, hvor vi har indført noget notation, lad os komme tilbage til kombinatorikken. Vi ser på en ganske simpel regel, der hedder sumreglen. Den fortæller os noget om, hvis vi har nogle forskellige muligheder at vælge imellem, hvor mange muligheder har vi så i alt. Så vi forestiller os, at vi kan foretage et valg mellem m1 forskellige muligheder, eller m2 andre forskellige muligheder, eller så videre, mn muligheder. Hvor mange muligheder har vi så i alt? Så har vi summen af de her muligheder i alt. M1 plus M2 og så videre op til Mn. Nu med vores nye notation med sumtegnet, så kan vi skrive det som summen fra k lige med 1 til m af nk. Altså ikke andet den sum, vi har her af muligheder. Så for at kaste lys over den her sumregel, så kunne vi forestille os, at vi går på en restaurant, og der er måske 3 forretter at vælge imellem. 3 forretter og 4 hovedretter. Og lad os nu sige, at vi kun vil have én ret. Så kan vi vælge imellem enten at spise en forret eller at spise en hovedret. Og så viser det sig så, som burde være klar, så har vi i alt 3 plus 4, 7 retter at vælge imellem. Denne sumregel, som altså er ganske simpel, den tillader os at kunne finde antallet af elementer i en mængde nogle gange. Så lad os lige se. Lad os nu sige, at vi har en mængde 1, 2. Den kan skrives på andre måder. Den kan fx skrives 2 i. Det er den samme mængde, fordi der er ikke nogen rækkefølge, når vi taler om mængder. Og vi kan også skrive den sådan her. Fordi at man tæller ikke multiplicitet, når man taler om mængder. Så det, jeg skriver om mængden, elementet 2 gange, det ændrer ikke ved, at det bare betyder, at 2 er med i mængden. Så her har jeg skrevet en mængde op, og den har 2 forskellige elementer, nemlig 1 og 2. Og for at få en notation for det, så siger jeg, at størrelsen af mængde, det er antallet af forskellige elementer i mængden, og den betegner jeg med lodrette streger på hver sin side af mængden. Så i det her tilfælde, så er det 2. Hvis jeg nu havde taget mængden 1, 2, 4, så havde jeg fået 3. Og hvis jeg havde taget den tomme mængde, så var antallet af elementer i den, det var 0. Så hvad sker der nu, hvis at jeg har en foreningsmængde? Så hvis jeg har nogle mængder af 1, af 2, op til af n, og jeg tager foreningsmængden af dem,
Hvor mange elementer er der så i foreningsmængden? Det viser sig, at der er i alt antallet af elementer i A1 plus antallet af elementer i A2 og så videre plus antallet af elementer i AN, som vi kan jo skrive ved hjælp af vores sumtegn, summen fra K lige med 1 til N, er antallet af elementer i AK. Forudsat, og det er en meget vigtig forudsætning, at det her system af mængder af 1 op til AN er et system af parvis disjunkte mængder. Og hvad betyder det? Det betyder, at hvis jeg tager to mængder ud af I og af J, så skal de være disjunkte, hvilket betyder, at de skal ikke have nogen fællesmængde. Det her, det skal være den tomme mængde, når I er forskellige fra J. Så hvis jeg tager to forskellige ud, så skal de ikke have noget overlap. Deres fællesmængde skal være tom. Når vi har et system, der ser sådan her ud, så kan vi beregne antallet af elementer i foreningsmængden, som den her så. Og det kan vi lige illustrere med en tegning. Hvis vi har det her, det skal være forestillet at være foreningsmængden. Men den kan vi dele op i A2, A1, A2, A3 osv. op til AN. Og den her betingelse, at de er parvis disjunkte, det betyder præcis, at de opfører sig mængderne, som jeg har tegnet her. Det vil sige, at der er ikke noget overlap imellem dem. Men det vil sige, at hvis jeg skal vælge et element ud for den her foreningsmængde, så kan jeg enten vælge fra A1, eller jeg kan vælge fra A2, eller jeg kan vælge fra A3, eller så videre op til AN. Og hvis jeg vælger fra A1, jamen så har jeg A1 muligheder. Altså størrelsen af 1, hvis jeg vælger fra A2, så har jeg størrelsen af 2, og så videre. Og derfor så fortæller sumreglen mig så, at de forskellige elementer, jeg kan vælge mellem, er givet ved den her sum. Så derfor gælder der altså, at antallet af elementer i foreningen er summen af antallet af elementer i A'erne. Forudsætter altså, at vi har et system, hvor der ikke er noget overlap. Vi har et system af parvis disjunkte mængder. Så det var en anvendelse af sumreglen. Sumreglen kan ikke anvendes på den her naive måde, hvis der er overlap. Så hvad sker der, hvis der er overlap imellem to mængder? Hvis vi for eksempel spørger ud, før vi skal til at spise, spørger ud over spisebordet, hvor mange har vasket venstre hånd, og der er så 7, der løfter venstre hånd, og vi spørger, hvor mange har vasket højre hånd, og der også er 7, der løfter højre hånd, så kan vi ikke slutte, at der i alt er 14, der har vasket en af deres hænder. Det mest normale ville være, at der var 7, der havde vasket både den ene og den anden hånd. Så vi får altså et andet tal end 7 plus 7. Og hvordan hænger det sammen? Det hænger jo sammen, fordi problemet med den her er, at vi antager, at der ikke er overlap. Altså vi antager, at man enten har vasket den ene hånd eller den anden hånd, hvis vi laver det her fjollede eksempel. Og det betyder så, at hvis man skal tage højde for det man skal passe på, hvis man bare tæller derudaf, er, at man kommer til at tælle den samme person to gange, hvis man gør det. Et andet eksempel er, hvis vi skal tælle antallet af kort i et almindeligt kortspil, der enten er ruder eller er s'er, så er der 13 ruder, der er 4 s'er, men der er ikke 17 kort, der enten er ruder eller s'er, fordi ruder s indgår i den her mængde, og ruder S indgår også i den her mængde. Hvis jeg tegner ruder her, og hvis jeg tegner S'er her,
så har jeg et element her, som både ligger i ruder og som ligger i S. Så hvis jeg tæller naivt derudaf, så kommer jeg til at tælle den her to gange. Så det må vi tage højde for. Og hvordan kan vi tage højde for det? Ja, det kan vi gøre på den her måde. Så der gælder følgende. At antallet af elementer i foreningen A1 forenet med A2, det er lige med antallet af elementer i A1 plus antallet af elementer i A2 minus antallet af elementer i overlappet. Antallet af elementer, der både ligger i A1 og A2. Der gælder også, at antallet af elementer i A1 forenet med A2 forenet med A3, det er det samme som antallet af elementer i hver af dem. Minus antallet af elementer i deres fællesmængder. Minus fællesmængden af 2 og 3 plus det, som ligger i alle tre mængder på en gang. Så hvis vi vender tilbage til eksemplet med ruder og S'er, så var der 13 ruder, og der var 4 S'er. Og det betyder, at vi er i den her situation, vi vil gerne vide, hvor mange er der, som enten er ruder eller S'er. Vi kan tænke på det som en forening af de kort, som er ruder, de kort, som er S'er. Så der er antallet af ruder, der er 13. Antallet af S'er, der er 4. Men så skal vi trække fra, hvor mange kort, der både er ruder og S'er. Og der er jo 1, det er ruder S. Og derfor så skal vi trække 1 fra, og nu kommer vi frem til det rigtige antal, nemlig 16. Og det kan man så forvisse sig om ved at bare kigge på et spillekort, til et spillekort og se, hvor mange kort, der enten er ruder eller S'er. Så her har jeg postuleret en regel, der siger noget om, hvor mange elementer er der i en forening af enten 2 mængder eller 3 mængder. Den her sætning kan generaliseres til endnu flere mængder, men for at holde tingene simpelt, så vil jeg ikke gøre det. Jeg vil kun kigge på de her to eksempler, og så vil jeg prøve at gennemskue, hvorfor gælder det her resultat. Så lad os prøve at starte med det simple tilfælde, at vi har en forening af 2 mængder. Jeg har A1, jeg har A2, og jeg har det, som ligger. Her har jeg tegnet et Venn-diagram, og man kan se, at det husker os på, at vi skal tænke på, at der er mulighed for at ligge inden for A1, men ikke inden for A2, og ligge inden for A2, men ikke inden for A1, og der er mulighed for at ligge inden i begge 2 mængder. Så lad os nu bare sige, at vi har nogle elementer, og vi vil prøve at tælle dem. Så den måde, vi kunne prøve at tælle dem på, det kunne være, at jeg sætter en streg ud for hver element. Først så sætter jeg et streg ud for alle elementerne i A1. Så har jeg sat så mange streger her, nemlig antallet af elementer i A1-streger. Så går jeg i gang med at sætte en streg ud for alle elementer i A2. Så har jeg sat en streg ud for
alle elementerne i A2, og det svarer altså til så mange streger. Men nu er der nogle elementer, jeg har sat to streger ved, og det er lige præcis de elementer, der ligger her i fællesmængden. Så hvis jeg nu giver mig til at fjerne streger for de elementer, der ligger i fællesmængden, nemlig en streg for hver element, der ligger i fællesmængden. Så her skal jeg fjerne en streg. Her fjerner jeg en streg. Her fjerner jeg en streg. Hvor mange streger står der så tilbage? Jamen der står A1 plus A2 minus antal elementer i fællesmængden. Men vi kan også se, at nu har jeg præcis, tilbage er der præcis en streg for hver element i foreningsmængden af A1 og A2. Og derfor gælder denne her lighed. Så lad os nu prøve at bevise den anden lighed her. Altså tælle elementer i foreningsmængden af 1 forenet med A2 forenet med A3. Hvis vi forestiller os et element, så har det tre forskellige muligheder. Det kan enten ligge i en af de tre mængder, det kan ligge i to af de tre mængder, eller det kan ligge i alle tre. Så i 1, i 2 eller i alle tre af mængderne. Vi forestiller os nu, at vi gør som før, at vi sætter, først sætter vi en streg ud for alle elementerne i A1, A2 og A3. Bagefter fjerner vi streger svarende til de her fællesmængder, og endelig så sætter vi streger igen svarende til fællesmængden af alle tre mængder. Så lad os prøve at se, om vi skulle ende med, at der bliver sat en streg ud for hver mængde, hvis vi gør det, altså der ender med at være en streg ud for hver element i foreningsmængden, fordi hvis der gør det, så må den her lighed gælde. Så lad os se, hvis vores element kun ligger i en af mængderne, så bliver der sat en streg ud for den, når vi laver de her streger. Men da den ikke ligger i to mængder, så bliver den streg ikke fjernet igen, og der bliver heller ikke sat en ekstra streg, for den ligger så heller ikke i alle tre mængder. Så derfor bliver der sat netop en streg ud for et element, der ligger i præcis en mængde. Så det er jo godt. Hvad så, hvis den ligger i to af mængderne? Lad os bare sige, at den ligger i A1 og A2. Så bliver der først sat en streg ud for den, når vi sætter streg ud for A1. Og der bliver sat en streg til. Der bliver ikke sat nogen streg her. Så i øjeblikket har vi altså sat to streger ud for elementet. Men når vi kommer herned til, så fjerner vi en streg. Så nu er der en streg tilbage. Den ligger kun i to af mængderne, for eksempel A1 og A2, så den ligger ikke her og her, den ligger ikke her og her, og den ligger heller ikke her. Så derfor bliver der ikke pillet mere ved det element, der bliver kun sat ind. Det bliver kun fjernet, sat to streger og fjernet en streg igen. Så derfor ender vi med, at der også er en streg ud for det element. Lad os se på det eksempel. Det sidste eksempel, vi mangler, hvad hvis et element ligger i alle tre mængder? Først sætter vi en streg ud for det, så en streg og så en streg. Så har vi altså sat tre streger. Så fjerner vi en streg, fordi når den ligger i alle tre, så ligger den også i A1 af 2. Den ligger også i A1 af 3, og den ligger i A1 over 3, af 2 over 3. Så derfor så fjerner vi så de her tre streger igen. Væk med dem. Fjerner de tre streger. Men til allersidst, fordi elementet ligger i alle tre mængder, så ligger det også i den her fællesmængde, så derfor sætter vi en streg. Så vi ender med, at der står en streg ud for elementet også i dette tredje tilfælde. Men der er ikke alle andre muligheder, end at et element ligger i enten element i foreningen her, ligger i enten en af dem, to af dem eller tre af dem. Så derfor har vi set i alle tre tilfælde, at der bliver sat en streg ud for dem, så derfor så har vi præcist talt alle elementer i den her foreningsmængde en gang, og der gælder altså den her lighed. På den måde har vi besluttet, har vi bevist, at der gælder den her lighed, og der gælder den her lighed. Nå, om sumreglen, lad os gå over og se på produktreglen. Her er produktreglen. Hvis vi skal vælge mellem N1 muligheder og N2 muligheder, og N3 muligheder osv. osv. hele vejen op til NK muligheder, så kan vi foretage det samlede valg på
produktet N1 gange N2 gange og så videre hele vejen op til NK forskellige måder. Så lad mig prøve at illustrere produktreglen med et eksempel. Eksemplet fra før med restaurantbesøget. Vi forestiller os, at vi har en restaurant med 3 forretter og 4 hovedretter. Hvor mange forskellige måder kan vi vælge både en forret og en hovedret? For hver forret vi vælger, så er der 4 forskellige hovedretter at vælge imellem, og derfor bliver der i alt følge produktreglen 3 gange 4 med 12 forskellige måder, vi kan sammensætte vores menu. Altså det sammensatte valg, der består af et valg af forret og et valg af hovedret, det kan foretages på i alt 3 gange 4 forskellige måder. Og det kan vi illustrere med et tælletræ. Vi har først har vi 3 forskellige forretter at vælge imellem, lad mig bare kalde dem 1, 2, 3, lidt uopfindsomt. Og for hver valg af forret, så har vi 4 forskellige hovedretter at vælge imellem. Så hvis jeg også kalder dem med tal 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, så kan vi se, hvis vi tæller op, hvor mange endestationer er der, så på hver af de her hovedgrene, der har vi 4 muligheder. Vi har 3 hovedgrene, så derfor får vi 3 gange 4, altså 12 forskellige muligheder for at vælge en menu. Så prøv at se på et andet eksempel. Lad os se på antallet af delmængder af en mængde. Lad os sige, at jeg har en mængde med 3 elementer. Vi kan bare sige, at det er 1, 2, 3. Hvor mange delmængder kan vi danne ud af den her? Så for eksempel kunne vi tage den tomme mængde, det er et eksempel på en delmængde, eller vi kunne tage to, eller kunne tage dem alle sammen. Der er mange muligheder. Hvor mange muligheder er der i alt for at danne delmængder? Men der kan vi igen tænke på det som et valg. Vi kan lave vores delmængde, og der har vi den mulighed, at vi kan tage et med, eller vi kan lade være at tage et med. Så der har vi 2 muligheder. På samme måde, så kan vi tage 2 med, eller vi kan lade være at tage 2 med. Så lad mig nu skrive 1 og 1 hat for ikke bliver taget med. Og det samme, så kan vi sige, at vi kan tage 2 med, eller vi kan lade være at tage 2 med. Og det kan vi gøre for hver af de 2 muligheder fra før. Og til sidst, så kan vi vælge, om vi vil have 3 med, eller vi kan lade være at tage 3 med. Så kommer det til at se sådan her ud. 3, lad være til 3. 3. Lad være til 3. Så vi har 2 muligheder, 2 muligheder og 2 muligheder. Og i alt, der får vi altså 2 gange 2 gange 2, som er 8. Så vi skulle ende med at have 8 forskellige delmængder her. Og lad os prøve at tælle, hvor mange endestationer har vi her. Hvis vi følger roden ud til spidserne, så er der 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Som forventet. Og lad mig bare lige lave nogle af dem her. 1 med, 2 med, 3 med. Det svarer til delmængden 1, 2, 3. 1 med, 2 med, 3 ikke med. Det svarer til 1, 2. Lad mig gå ned. Hvad hvis jeg nu valgte denne her? 1 ikke med, 2 med, 3 ikke med. Jamen så har vi kun et element. Det var 2 ikke med. Det svarer til den der. Og lad os lige se på den nederste. Hvis hverken 1, 2 eller 3 skal med, så ender vi med den tomme mængde. Det er altså, her har jeg bare tilfældigt valgt 4 ud af de 8 muligheder ud og tegnet mulighederne. Vi kan også bruge produktreglen til at sige noget om antallet af rækkefølger, man kan arrangere noget i. Lad os sige, at vi har 3 forskellige elementer. X1, X2, X3. I hvor mange forskellige rækkefølger kan vi arrangere de 3 elementer. Lad mig prøve at se. Jamen, til at starte med, så skal vi jo vælge, hvem af de 3 skal være forrest. Og der har vi 3 muligheder. Vi kan enten have x1 forrest, vi kan have x2 forrest, og vi kan have x3 forrest. Når vi nu har taget x1 eller x2 eller x3, altså et element ud, så har vi 2 elementer tilbage. Nu ved vi,
hvilke elementer skal være forrest. Nu skal vi bare se, i hvilken rækkefølge skal de næste to elementer komme. Men der er så to muligheder til at tage ud. Så først skal vi vælge mellem 3, som skal være forrest, og så er der 2 tilbage, som skal være næst forrest. De har 2 muligheder, og så er der kun 1 tilbage, der skal være sidst. Så derfor, ifølge produktreglen, er der 3 gange 2 gange 1, lige med 6 muligheder, og dem kan jeg skrive op her. Så hvis jeg har valgt x1 til at være forrest, så har jeg 2 muligheder til at være nummer 2, x2, x3. Her har jeg 2 muligheder til at være nummer 2, nemlig x1, x3. Og her har jeg 2 muligheder, nemlig x1 og x2. Og bagefter så har jeg kun én mulighed, fordi hvis x1 skal være forrest, og x2 skal være nummer 2, så er der kun x3 tilbage. Her er der kun x2 tilbage. Næste gang hernede, der har jeg taget x2 og x1. Så derfor er der x3. Her er der, har jeg taget x2 x3, så derfor har jeg x1 tilbage. Jeg har x2 tilbage. Og endelig har jeg x1 tilbage. Så det er hver blad her, hver endestation, svarer til en rækkefølge. Der er 6 forskellige rækkefølger. Den første jeg har her, den var x1, x2, x3. Den næste er x1, x3, x1, x3, x2, videre så videre. Og jeg ender med at have i mit diagram her, x3, x2, x1. Så det her, det viser, at der er 3 gange 2 gange 1 måder at arrangere 3 forskellige måder, 3 forskellige elementer i rækkefølge, 6 måder. Så hvad hvis der nu havde været 4 elementer i stedet for? Hvor mange rækkefølger kunne de så arrangeres i? Jamen til at starte med, når jeg skal vælge, hvem der skal være forrest, så har jeg 4 muligheder. Så er der 3 tilbage, som jeg kan vælge imellem at være nummer 2. Der er 3 muligheder. Så er der 2 tilbage, og så er der kun 1 tilbage til at vælge, hvilken der skal være den sidste. Så ifølge produktreglen har jeg altså 4 gange 3 gange 2 gange 1 forskellige muligheder. Og det bliver så 24 forskellige muligheder. 4 gange 3 det er 12, gange 2 det er 24. Hvad så, hvis jeg har n forskellige elementer? Hvor mange rækkefølger kan jeg så arrangere dem i? Først har jeg n forskellige muligheder. Så nummer 1, så har jeg n minus 1, så har jeg n minus 2 osv. osv. Jeg ganger dem alle sammen, indtil jeg kommer ned til n. Så mange muligheder har jeg. Det her tal, n gange n minus 1 gange n, minus 2 og så videre hele vejen ned til at gange med 1, det støder vi tit på, så derfor giver vi det et særligt navn, vi kalder det n-fakultet. Så n-fakultet er simpelthen bare det her produkt af n-led, nemlig tallene fra n ned til 1. Så laver man lige den særlige regel, at man vedtager, at 0-fakultet, det skal være lige med. Så det er simpelthen bare en definitionssag. Man vedtager, at fakultetsfunktionen for positive heltal er produktet fra n ned til 1, de tal, vi bliver ganget sammen. Men for tallet 0 vil vi også definere fakultetsfunktionen, og det definerer vi ved at sætte 0 fakultet lige med 1. Så lige for at se, at vi har styr på, hvordan man regner fakultetsfunktionen ud, så lad os tage et eksempel mere. Lad os lave en lille tabel. N, n, fakultet, 0, 1, 2, 3. 0, fakultet, det er 1, per definition. 1 fakultet, det er 1. 2 fakultet, det er 2 gange 1. 2. 3 fakultet er 3 gange 2 gange 1, det vil sige, det er 6, og så videre, og så videre. Tallene bliver større og større, og den talrække, vi får her til højre, den begynder at vokse rigtig hurtigt. Nå. Så nu ved vi noget om, hvor mange rækkefølger man kan sætte n forskellige elementer i. Det er nemlig n fakultet.
Nu vil jeg gå over til at tale om kombinationer og permutationer. Vi starter med at se på et eksempel. Så vi forestiller os, at vi har en skål med tre kugler i, som jeg har kaldt x1, x2, x3. Nu vil jeg se, hvor mange måder kan jeg tage to ud. Tage to ud af tre. Hvor mange måder kan jeg vælge to kugler ud på? Det viser sig, at det afhænger af, hvordan man tæller at tage to ud. Der er to måder at tænke det på. Enten så er vi ligeglade med rækkefølgen, siger uden rækkefølge. Eller også så interesserer vi os for rækkefølgen med rækkefølge. Lad os prøve at opregne, hvor mange måder der er. Så hvis vi ikke har rækkefølge, så kan vi tage kugle 1, kugle 2, vi kan tage kugle 1 og kugle 3, og vi kan tage kugle 2 og kugle 3. Det vil sige, at der er tre måder at gøre det på. Men hvis vi nu tænker, at der er en forskel på først at tage x1 og så x2, i forhold til at tage x2 først og x1 bagefter, jamen så svarer den her måde til to forskellige måder, nemlig x1, x2 og x2, x1. På samme måde svarer den her til to måder, x1, x3, x3, x1. Og den sidste måde at gøre det på, svarer til to måder, når vi tager rækkefølge med. Så her, der var svaret, der var tre forskellige måder, tre, og det kalder man kombinationer. Man siger, at der er tre, vel to forskellige måder. Herover der var seks forskellige måder, og det kalder man permutationer. Og det siger, at der er p 3 ud af 2 forskellige permutationer. Så nu kan vi se på det generelle problem. Hvad hvis vi har n kugler og skal vælge kugle? Jamen, hvis vi tænker, at rækkefølgen ikke betyder noget, jamen så definerer vi det her symbol n vel k til at være antallet af måder, man kan gøre det på. Vi har også sagt, at hvis rækkefølgen betyder noget, så bruger vi symbolet pnk. Men vi kan også se her, at der er en sammenhæng mellem de to tal, fordi for hver måde, vi har valgt k uden rækkefølge, så kan vi generere alle måderne, vi kan arrangere dem i rækkefølge på, og på den måde, så får vi så pnk. Det vil sige, vi kan tænke på det med at vælge ud i rækkefølge som først at vælge de kugler ud, der skal være med i vores permutation, og bagefter bestemme os for rækkefølgen. Så der er n over k måder at vælge k kugler ud på uden rækkefølge, men for hver af dem, de kan arrangeres i k permutat forskellige rækkefølger. Så derfor gælder der den her formel imellem antallet af kombinationer, altså hvor mange måder kan man tage n k-kugler ud af n, når vi ikke tager rækkefølge med, og antallet af permutationer, hvis vi har en kugler, vil jeg k ud og tæller rækkefølgen, ved at vi simpelthen ganger med k permutere. Så i det her tilfælde, der kan vi se, at n 3 over 2, det var 3. Antallet af atompermutationer, det var 6, og hvis man tager 3 og ganger med 2 fakultet, 2 fakultet, 2 gange 1, det er bare 2, så får vi 6. 3 gange 2 er lige med 6. Så generelt, der har vi den her form. Men lad os nu prøve at regne ud, hvad er PNK? Det kan vi gøre ved hjælp af produktreglen. Når vi skal vælge K kugler ud af de n mulige kugler, så kan vi tænke det, først vælger vi den første, så vælger vi den anden, og så vælger vi den tredje, indtil vi har valgt K. I første trin, så har vi n kugler at vælge imellem, så det kan vi gøre på n måder. Vi prøver at regne pnk ud. Vi kan se, at det er n. Når vi skal vælge den anden kugle, så kan vi gøre det på n minus 1 måder, fordi vi har taget en kugle ud,
så nu er der kun en minus 1 tilbage. Og det kan vi blive ved med, indtil vi har taget alle k-kolonne. Det har vi, når vi kommer ned til n minus k plus 1. Så her har vi altså gange k-tal sammen, startende med n. Så det her, det er sådan, man kan regne antallet af k-permutationer. Lad mig lige prøve at tage et eksempel. Hvad hvis vi har 10 kugler, og vi vil regne ud, hvor mange måder kan man tage 3 ud? Hvis vi tæller med rækkefølge, jamen så bliver det 10 gange 9 gange 8. 3 tal gange sammen. Det her, det kan vi skrive om ved hjælp af vores fakultetsfunktion, fordi nu kunne jeg gange med 7 gange 6 gange 5 gange 4 ned til 1, og så skal jeg også dividere med det. Så får jeg 10 gange 9 gange 8 gange 7, og så videre hele vejen ned til 1, delt med 7 gange 6 gange sammen ned til 1. Og det, der står i tælleren, 10 fakultet, og det, der står i nævneren, det er 7 fakultet. Så hvad gælder der generelt? Jamen, vi kan gøre den samme omskrivning herop. Så hvis vi tager det tal, der står herop og ganger med k-fakultet, tæller og nævner, så får vi n gange n minus 1 gange n minus k plus 1, og så skal vi gange med n minus k og gange hele vejen til 1. Og i nævneren, der skal vi så huske at gange med det samme. N minus k gange n minus k minus 1 og så videre ned til 1. Det vil sige, at vi får i tælleren, der får vi n fakultet, og i nævneren, der får vi n minus k fakultet. Så det her, det er en kort formel til at regne antallet af permutationer ud på. Så den vil jeg lige skrive op herovre. P, en k, n er lig med n fakultet delt med n minus k fakultet. Hvad så med antallet af kombinationer? Men vi ved jo, der gælder den her formel, så derfor kan vi løse for antallet af kombinationer, altså antallet af måder, vi kan tage k-kugler ud af n forskellige, hvis vi lige glæder med rækkefølgen. Og hvis vi dividerer med k-fakultet på begge sider, så får vi altså, at det er pnk, det er k-fakultet, som vi lige har regnet ud, er det samme som n-fakultet, det er k-fakultet, det er n minus k-fakultet. Så her har vi en formel til at beregne antallet af k-kombinationer og antallet af k-permutationer. Så lad os prøve at vende tilbage til eksemplet med 3 kugler og se, hvor mange måder kan vi tage 3 ud af 2. Vi ved allerede i forvejen, hvor mange måder kan vi tage 2 ud af 3. Vi ved allerede, det kan vi gøre på 3 måder, men lad os prøve at se, hvad det giver os med formlen. Det er 3 fakultet. Del med 2 fakultet gange 3 minus 2, det er 1, 1 fakultet. Så det vil sige 3 gange 2 gange 1, 6, del med 2 gange 1, det er 2 gange 1, 2, det er 3. Så vi genfinder tallet 3, som vi godt ved er det rigtige svar. Her har vi to vigtige formler til at udregne to vigtige størrelser, nemlig antallet af permutationer, hvor mange. På hvor mange måder kan man tage k-elementer ud af n forskellige elementer, når rækkefølgen betyder noget, og antallet af kombinationer, n vel k. Hvor mange måder kan man tage k-elementer ud af n forskellige, når man ikke regner det at have taget elementerne i forskellige rækkefølge ud som en anden måde at gøre det på.